No. Ab. Was hier noch? Abschiaja. Hey, Eva. Hey, ab. Schlappt Sally in Chile, Mann. Sally in Chile, ich frage. John, ich kann euch schnacken, Mann. Abschiaja. Okay. Das ist gerade vor die Welt. Und der öfter ist gerade beste. No. Det er et brugsbad, vi har ikke tid til det andet. Har vi en telefon? Jeg skal ringe til politiet. Der er nogen, der har bortført far. Jeg tror, der er nogen, der har bortført far. Han plejer ikke at være så sur. Hvad i alverden sker der? Hvorfor du... Vi skal på camping, og jeg sagde, vi skulle tidligt op. Er tidligt op? Slap af. Hvad er klokken? Og den er 3 om natten. Er du fuldstændig sindssyg? Vi skal tidligt op. Ja, det tror jeg da nok lige, at vi er. Det er jo midt om natten, mand. Og det er nu, jeg plejer at gå i seng. Jeg er alt for træt til det her. Jeg skal have mere varmt vand. Ud af badet. Jeg er lige straks klar. Jeg skal bare lige have balsammen ud af håret her. Balsam. Kom balsam. Jeg skal lige sætte frisyren også. Nej, du skal på campingtur ude ved bjørnene. Ja, det kan være, der kommer nogle fans. Så jeg skal jo lige også gå og børste tænder også, ikke? Nu må du lige slappe lidt af, altså. Helt ærligt, hvad sker der for dig? Har du booket en hytte eller sådan noget? Nej. Vi har et telt. Telt? Far? Ja? Kom lige. Hvad er der? Ja, der er lige noget, jeg skal spørge dig om. Der er lige noget, jeg kom i tanke om. Hvad for noget er der nu? Kom nu bare. Jeg kommer. Hey, du er langt om det, mand. Hold da op. Prøv, kom lige til at tænke på noget, hvis vi skal sove i telt, ikke også? Mm. Eller bo i telt. Hvis man så skal på WC. Hvad gør man så? Er der WC i teltet? Nej. Er der WC i teltet? En busk. En busk? En busk? Er du rablende sindssyg? Du fuldstændig... Du er fuldstændig sindssyg. Vi har ikke tid til at lave morgenmad. Hvad? Jo, det kan du tro, vi har så meget tid til at lave morgenmad. Hvad skal jeg have? Jeg får fat i noget til dig. Og hvorfor virker den toastmaskine aldrig, når jeg vil? Toast! Jeg vil have toast! Så laver vi noget andet. Vi laver noget andet. Så får jeg lige lavet noget dejligt til. Laver til du mad? Far, hvor er du sød. Ved du hvad, jeg sætter mig lige her over i sofaen, mens du laver mad, og jeg sover i hvert fald ikke. Tjuv! Hvem sagde noget? Var nogen, der sagde noget? Nej, det er bare dig. Okay. Kan du ikke få de der irriterende mennesker væk fra døren? De hører aldrig efter, hvad jeg siger. Nej. Vi skal altså have nogle nye gardiner hertil, så vi kan lukke. Så kan vi gemme os inde bag, hvis vi ikke se, hvad jeg har. Så er vi totalt undercover. Gå væk! Så gå er væk. Mad. Der mad. Så er hurtigt at spise. Ja. Rolig nu. Jeg var også monstersulten, far. Altså, helt ærligt. Okay. Ja, okay, det var ikke noget. Jeg fik 4. En ond og led far, men jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker. Hurtigt afsted. Ud. Jeg skal også lige have noget kaffe. Det er nødvendigt med kaffe, mand. Slap af. Hvorfor virker toastmaskinen ikke, far? Kom nu, det er bare noget værd braller, du har købt i Netto. Mand, det er en total nede. Jeg er da sulten. Jeg har fået en pandekage, og jeg dør af sult, mand. Nu kommer du. Ja, jeg og sætter kommer dig nu. Ind i den her bil. Jeg har pakket tingene. Okay, sæt dig super. Sæt dig ind. Jeg er rolig nu. Jeg lukker porten. Altså. Hey, stop. Hold. For regn. Vores fede bil. Hvorfor sidder jeg egentlig på bagsædet? Hvorfor vil jeg lige to det er fordi, du er en lille dreng. Nej, jeg er ikke. Jeg er teenager. Jeg er ikke nogen lille dreng. Mand, skal du ikke også snart finde dit eget sted at bo, eller hvad? Det tænker jeg lidt. Jeg tænker, jeg er stor nok til, at jeg kan sagtens selv finde ud af at... Jeg skal lige have noget benzin. Okay, det fik vi da ikke. Ja, det der drive-by der. Mand, du har set for,
for mange YouTube-videoer om alle mulige fails, tror jeg. Okay. Jeg forstår. Wow. Hvor er det, vi skal hen? Hvor skal vi hen fra? I naturen. Skam. Ja, ved du hvad? Jeg synes bare, vi skal vende op, tage hjem, og så kan vi se en dokumentar om naturen. Så kan vi se der på fjernsynet. Vi behøver ikke at tage ud i den. Det er totalt overdrevet oplevelse, det der. Jeg har selv hørt fra nogle af de andre... Se det lige heroppe, du. Heroppe, mener jeg, hvis nok det er. Er det ikke heroppe? Det tror jeg. Okay, der står, du skal køre langsomt. Kør langsomt, vi skal ikke ryge i vandet med bilen. Ja, der er det. Okay. Ud. Jeg tænkte på, far... jeg har en plan. Så er det ud, eller jeg har din computer. Ja, det kan du ikke, den har jeg købt for mine YouTube-penge. Du kan ikke tage min computer. Hvad skal vi her? Der er godt nok nogle flotte telte, hva'? Her kommer vi til at sove. Ja, du sover bare der. Jeg tager et andet telt, tror jeg. Du snorker helt vildt. Jeg tager det her ned. Så kan man lægge sig og sove her. Og så tænker jeg nok. Det var godt. Hvor kigger over i siden af dig? Ej, mand. Ej. Der er lejrebål. Okay, så kan man sidde. Fortæl mig lige, at du har skumfiduser med, far. Du har skumfiduser med, ellers så gider jeg ikke. Det har jeg da selvfølgelig. Så vil jeg også lave en skumfidus. Jeg har også kiks med. Nej, der kommer en panda. Han kan ikke se mig. Han ved, jeg er her. Jeg har gemt mig inde i, jeg er i blå telt. Nej, vi skal ikke på noget arbejde. Nej. Far, jeg synes, det er farligt, det her. Du ved godt, hvor stor en stjerne er. Alle de der fans, de kommer løbende hele tiden. Det er meget irriterende, man kan ikke være nogen steder fra. Det var dig. Jeg troede lige, det var ham. Er han derude? Far? Ja, vi blev spist. Bliver du spist? Jeg siger bare, velbekomme. Du smager gammel gnu, er jeg sikker på. Okay, han er sur. Hvorfor er du sur? Nå, men vi er tre på campingtur nu. Okay, nu skal vi se en gang. Skal du bare... Okay, hvor blev min marshmallows af? Hvorfor virker det ikke? Jeg kan ikke finde ud af det. Sådan der. Er det ikke bare hyggeligt at være herude? Jeg ved det ikke helt. Kan man spise de her? Nå, men nu hvor du er herude, så tænker jeg, at jeg tager hjem igen. Hvad? Nej! Hey! Vent! Vi er midt ud i vildmarken, der kan være bjørne og ulve. Far! Det er ikke sjovt, det her. Det er ikke sjovt, hvad vej skal jeg? Jeg kan ikke finde vej. Far! Nej! Jeg kan ikke finde vej. Du må ikke køre fra mig. Hvad er du for en børnemishand? Der kører dog min fod. Jeg kom til skade. Au. Du kører ind i mig. Du er sindssyg. Du er en morder. Barnemorder. Jeg har min Batman-trøje på, så jeg er totalt god til at finde på tricks, så du ikke kan... Det var lige, hvad jeg kunne galt. Hvad skal jeg gøre? Han kommer der igen. Nej. Jeg skal kunne løbe hurtigere. Stop. Nu er det ikke sjovt længere, far. Nu er det ikke sjovt. Det er ikke sjovt at blive kørt igennem på den måde. Det er ikke sjovt. Nej, jeg skal ikke til fest. Det var lidt ærgerligt. Jeg skulle have sagt ja til at tage til fest. Ej, skal vi tage hjem? Ja, bliv nu holdende. Jeg kan ikke nå det. Rolig nu. Jeg kan ikke nå det. Sådan der. Endelig, mand. Det var godt nok en nederen tur, det der, far. Når jeg bliver større, og så hvis jeg laver noget kriminelt, ikke også?
Og så siger jeg bare til dommeren, det var på grund af den her campingtur. Det var ikke min skyld. Min far, han ødelagde mig. Det var fordi, at jeg var på sådan en skrækkelig, traumatisk campingtur, da jeg var barn. Nu skal du ikke køre i vandet, vel? Skal vi prøve flyvehoppet? Flyvehoppet? Er der... Nå ja, lad os prøve det. Mand. Lad os se, hvor skrald det dog er. Lad os prøve flyvehoppet. Ja, det er nok ikke så meget det, om det er skrald. Okay, det er totalt skrald af dig at køre. Du kører totalt skrald. Far, hvad gør vi nu? Ej, det er ligesom dengang, jeg skulle vaske bilen, og så gik det lidt galt, og så gav du mig skyld. Nu har du altså lavet nøjagtigt det samme. Du har lavet det samme, far. Nå, så må vi gå hjem. Jeg kan ikke komme op. Nej, det er bare ærgerligt. Ærgerligt, farvel, far. Nu løber jeg hjem, og så skifter jeg låsen, og så kan du ikke komme ind. Haha, farvel, vi ses. Endelig er vi hjemme. Og slap af en tur, mand. Der var der mega lang. Hvad skulle det? Altså, det gør du aldrig nogensinde igen, det der, far. Campingtur. Klokken. Vi har været afsted. Det er bare en dag, vi har været afsted. Du har været væk i 12 timer. Og jeg skal tisse. Jeg skal tisse. Bare helt vildt. Ej, mand. Prank. Prank? Ja. Prank, min siger du? YouTube-kanal. Din YouTube... Hvad? Er du også startet på YouTube? Det har jeg været i de sidste 5 år. Okay, det er den ukendte kanal, eller hvad du har? Nej. Jeg har flere følgere end dig. Det tror jeg så ikke på. Det har du Hvor ikke. Hvor mange har du? Jeg har 250.000. Fint. Jeg har 300. Okay. Okay. Skal vi tage afsted og se min? Nej, vi skal ikke sidde og se din. Jeg gider ikke mere med dig nu. Jeg er træt. Hvorfor bor du så... Hvorfor... Hvis du har dine egne kanaler, så må du da tjene masser af penge på det. Så... Du plejer da slet ikke... Du kan slet ikke finde ud af computer og det der, far. Det er sådan nogle... Forældre, de kan slet ikke finde ud af sådan noget. Du er gammel. Du er gammel. Du burde se mit nye setup. Jeg har højtaler overalt i mit hus. Ja, fedt nok med højtaler overalt i sit hus. Men det betyder ikke, at du kan finde ud af at bruge en computer, jo. Du er nok garanteret lige så god til det, som du er til at spille på trommer. Jeg er da bedre end dig. Totalt skrald. Men ved du hvad, far? Jeg gider ikke. Nu gider jeg ikke mere. Jeg går op og sover. Jeg har været vågen i 12 timer. Er du sindssyg, mand? Og jeg skal har slukket din computer. Ja, det er fint. Og lave lampen og det hele. Godnat. Godnat, far. Nu går jeg i seng, kan jeg godt fortælle dig. Hold da op. Sov godt. Jo tak. Godnat, jeg tror. Vi ses måske på et tidspunkt. Ja. Hej, Squirtle. Godnat. Ud af mit værelse, tak. Godnat. Nej, ud af min seng! Hvad laver du i min seng? Kan du komme ud af min seng? Godnat. Nej, det er en af de der. Nej.